goddag. Har fjernsynet. Igennem 70 år har DR skildret verden gennem kameraets øjne og ører. Som tiden er gået, er TV fra 50'erne og frem til i dag blevet vores fælles hukommelse og dagbog fra dage, der ikke kommer igen. Ja, det her, det overgår alt. Her findes øjeblikket, hvor kronprinsesse Margrethe bliver dronning Margrethe den anden. Længe leve, hendes majestæt. Eller minuttet, hvor grisehandlerens kvik ånder ud og er ligeglad med, om det er en tysker. Har dramatiske valgaftener og til hvert fald nye ord i sproget. Der er rigeligt smør i bernæsen, og så det gode spørgsmål. Hvad er det? Det er alt sammen tv-øjeblikke, som ikke må gå i glemmebog. Derfor får danskerne nu et levende sted, hvor alle kan gå på opdagelse i fortiden for at blive klogere på nutiden. Vi kalder det gensyn. Sådan. Det er ret flot syn, ikke? Her kan alle komme ind under huden på både kvindefrigørelsen og jazztiden. Vi kan nyde gensyn fra de skrå brædder. De krænker jo mig. Eller lad os opsluge af de store dramaproduktioner fra dengang alle tændte for fjernsynet søndag kl. 10. Slå hende ihjel. Hun er helt ud af anden. Hun så mordet. Gensyn skal inspirere os til at se programmer, vi ikke vidste, vi gerne ville se eller gense. Din uduelighed har altid præget dit arbejde. Nu hænder jeg mig ikke mere. Det skal være vores fælles samlingspunkt på tværs af generationer, som med egne ord og billeder fortæller historien om os. Hvad laver I? Vi boller. De bedste ting i livet fortjener et gensyn.